godt nytår derude. Vi har 2022, og hvis det skulle være gået nogens næse forbi, så har vi haft jul, og jeg har haft sindssygt travlt den sidste måned af 2021, fordi jeg har blandt andet været i det nordligste Nord-Norge med en rigtig god kammerat, og så har jeg brugt juleaftensdag, altså den 24. december, på at køre ud på en tilfældig rasteplads her i Sverige for at glæde nogle af vores medchauffører, fordi det er jo jul. Kom, en af dem allerede. Fuck, det er fedt, der. Jeg glæder mig. Mere om det senere her i programmet. Og så er der kommet et nyt Roadlife magazine fra Scania med en spændende og anderledes artikel omkring min personlighed, der fortæller meget om, hvorfor jeg har kørt jorden rundt, hvorfor jeg er inde i transportbranchen, og hvor længe jeg har været i transportbranchen, og hvorfor jeg gør de ting, jeg gør. Og kunne du tænke dig at læse den her artikel, så smut ind forbi din lokale Scania-forhandler, fordi der kan du få det her blad helt gratis. Jeg elsker jo at køre nordpå, og specielt når der er sne. Og dem, der følger os, de har jo set, at jeg tidligere har været oppe i Dividalen hos min gode ven Mads, som er en dansker og har sin egen tømmervirksomhed deroppe. Og jeg kører jo gerne derop med byggematerialer. Og der er masser, der ringer til mig og spørger, du Hauge, kan du komme op med byggematerialer lige nu? Så kunne jeg bare ikke sige nej til den her tur. Min trækker har jo fået monteret on-spot, og der er super gode vinterdæk på min 77'er, som selvfølgelig lever op til de krav, Norge har med hensyn til mærkning af dæk til vinterhalvåret. Dog så mangler jeg lige 4 sæt ekstra snekæder til min maskintrailer. Den har jo mindre hjul, og de kæder dem har jeg ikke. Og grunden til, at jeg vælger 4 kæder, det er, fordi vi skal langt op i en dal, hvor der er meget dårlige vejforhold, og derfor vælger jeg af sikkerhedsmæssige grunde, at vi lige skal have nogle ekstra kæder med. Turen starter hos Europarts i Padborg, fordi jeg skal ind og hente de her snekæder. Jeg skal have nogle ekstra båndstrammere med og kantbeskytter, fordi det er noget af et rådet læs, vi skal have med til Norge. Og når ja, så skal jeg lige have min gode ven Kjartan med, som jeg tidligere har kørt parallelt med i en anden bil, og som har kørt Nord-Norge i rigtig mange år, men i dag sidder som disponent hos Thermotransit i Padborg. Første stop er Roskilde, hvor vi skal læse byggematerialer, som Mads skal have med op til Dividalen. Hvad siger du? Holder vi tidsplanen? Hold da i kæft, det er Københavner-planen, det der. Kender I det der, når man kommer op i hytten, og kunderne har sat små gaver op i bilen til en? Prøv lige at se her. Hvad så, Kjerne? Det er bare i orden. Jeg ved ikke dem af jer, som kun kørte Danmark, hvor meget I har fulgt med i dieselpriserne rundt omkring i Skandinavien og resten af Europa. Men jeg kan love jer, det kan virkelig svare sig at få tanket helt op i Danmark, inden man kører til Sverige. Og når nu man skal til Norge, så skal man også lige ind forbi tolden i Kastrup. Og fortolde det gods, man skal føre ud af EU, før der ellers bare skal tæskes masser af kilometer op igennem Sverige. I don't care about the scene, I don't care about the location, all that matters not to me. Det er sikkert ikke hver mands sag at køre tomandsbetjent i en bil, når man skal køre så lange strækninger, som det her er, og skal leve på så lidt plads, som vi nu engang har i en lastbil. Men når nu det er sagt, så skal jeg skynde mig at sige, at hvis man finder den rigtige makker, som Kjartan for eksempel, så er det bare mega sjovt og hyggeligt at køre tomandsbil. Derude, der har lagt mærke til den der kæmpe Ninjago-borg, der ligger et godt stykke nord for Uppsala, når man kører op ad motorvejen i Sverige.
Jeg er kørt forbi adskillige gange og har tit tænkt over, hvad er det egentlig, der er inde i den her borg? Så i dag, der blev det tid til at stoppe ind for at se. Det var det. Der var ikke andet end en ubemandet tank og lukkede dør. Et hurtigt smut ind til den glade Hudik ved Hudiks Vald selvfølgelig, og så en schnitzel med æg, et hurtigt bad, og så skal vi ellers ud i de mørke timer. Næste morgen er det blevet rigtig koldt, og vores on-spot-system får for første gang lov til at vise sit værd. Det er i situationen som dem her, hvor det virkelig er fantastisk at have et system, hvor man bare lige trykker på en knap, og så kan få grip for så hurtigt at kunne sætte i gang. Solen står sent op herop, og dagene er vældig korte, og da det bliver eftermiddag, når vi Vippebakken, hvor man som altid skal ind og spise, før det går videre mod den finske grænse, hvor vi hiver bremsen for natten. Og herop der vælger man tit at parkere sammen med andre, og ikke helt alene ude i ødemarken et eller andet sted. Fordi i den her kulde, der holder batterierne ikke helt så længe. Og skulle man komme ud i en situation, hvor batterierne kører tørre, og man ikke kan få startet om morgenen og ikke få kaffe, så er det sgu fedt, der står en ved siden af, som kan starte ens bil. Men det slap vi heldigvis for. Må jeg prøve at vise dig noget? Ja. Hele den her plads, den er tom. Ja. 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 Hvorfor i alverden vælger du at parkere ved siden af den eneste kølevogn, der er på hele pladsen? Fordi den er ikke engang tændt. Nej, det er nok ikke nødvendigt, når det er minus 21. På grænsen mellem Finland og Norge skal der fortoldes igen, før turen går ned over fjellet mod Norges kyst, alt imens solen langsomt kommer frem igen. Men tro mig, bare fordi solen kommer frem, så bliver det altså ikke meget varmere. Så da vi ser den første tankstation, så er der ingen vej udenom. Vi skal ind og have en kop kaffe. Og nej, jeg har ingen kaffemaskine i min bil, og det er en kæmpe fejl, og det skal jeg have gjort noget ved. Og det gør jeg i en af de følgende programmer, hvor jeg skal op til Carsten fra AFL Bur, min gode ven, og have pyset hytten en lille smule og have monteret en kaffemaskine. Ja, du har hørt helt rigtigt. Hytten skal pyses. Too many days in the darkness. I selve Dividalen løber der en flod hele vejen op, som man følger ned fra E6'eren og op for enden af selve dalen. Faktisk så ligger Altevatn, det er en kæmpe sø, og som nogen af jer måske kender fra Alene i Vildmarken, den der udsendelse, der var på DR, den ligger lige på den anden side af den her bjergkæde, hvor Mads han bor, og ikke længere end 15 km væk i luftlinjen. Vi når frem til Dividalbyg lige over middag. Vi har rigtig travlt med at få losset, fordi vi skal læse to hytter igen for Mads, som skal med til Oslo og ned og ligge foran operahuset, en sauna og en shelter. Og de skal bruges af de her hipster mennesker, som synes, det er fedt at lege vikinger for en dag. Moin Mads. Hej. Endelig. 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 Til vi skynder os så meget, det er, fordi vi vil ud af den her dal, inden morgenen den kommer, og der kommer morgentrafik.
fordi vi kører med overbredte hytterne. De er nemlig 3 meter brede. Barterfoss, der svinger vi ind forbi den lokale Scania-forhandler, og her på pladsen, der står der en gammel 113'er, og jeg bliver helt varm om hjertet, da jeg ser den her bil, fordi den er præcis, næsten præcis magen til den bil, jeg startede min chaufførkarriere med i 95, da jeg overtog Boogie Arnes bil hjemme i det gode gamle Aabenraa. Hvor er det bare fedt at gense sådan en gammel, lækker 6-cylinder perle her, og se, at den faktisk stadigvæk bliver brugt i hverdagen. Turen ned imod Oslo tager vi gennem Sverige igen, og her der bliver det altså koldt for alvor. Det her det er et ret stort øjeblik for både mig og Kjartan, som er islænding. Fordi der er minus 32 grader, og det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Heller ikke mig. Selv islændingen har ikke prøvet det. Og det er sådan lidt sjovt fornemmelse, men man føler, man er bussemand siddende. Men det er bare frosten, der bider i næsen med det samme. Det er crazy, det her. Halvkæld. Du har vildt i bilen igen, eller? Ja, tak. Rent faktisk, så var der en i den sidste film, tror jeg det var, der spurgte mig, hvordan jeg kan køre og filme med drone samtidig. Og rent faktisk, så filmer jeg for det meste kun drone, når jeg har enten en co-driver, som Kjartan nu her, eller når jeg selv kører og har en, der kan flyve dronen for mig. Og det tager faktisk ret lang tid, fordi man skal stoppe, og man skal have dronen op, eller man skal ud med kameraet og stå og vente, bilen den kører forbi. Man skal vende om og prøve at rute den en gang til og sige, kan du lige igen og igen. Så det tager lidt længere tid, eller meget længere tid, for at få de rigtige klip til jer derude en gang imellem. Hvis der er nogen, der sidder og overvejer, hvad en chill-faktor er, så er det, hvis det er koldt udenfor, og det blæser, og det bliver mega koldt. Det er chill-faktor. Det er godt. Og en gang imellem, så går det altså også galt. Og så er det, jeg sender Kjartan ud, fordi jeg bildte ham ind, at dronen ikke kan komme tilbage til lastbilen igen. Og han spurgte afsted i træsko for at hente min drone. Eller at jeg rammer et træ. Så ja, vi hygger os rigtig meget med at jagte de fede billeder til jer derude. Så du kigger på lastbilfilmen? Jo. Du har hvil. Turen ned igennem Sverige går næsten smertefrit, og bortset fra at luftslangerne knækker i frosten, og vi får skiftet dem ud mod nogle hydraulikslanger, fordi det var det eneste, vi lige kunne skaffe, har vi ingen problemer. Og når således sikker frem til Oslo Operahus sent på aftenen, hvor vi trækker håndbremsen igen mellem Operahuset og Munch-museet, hvor vi skal levere de her saunaer i morgen tidlig. Vi har brugt på de obligatoriske billeder, og så bliver bilen ellers bakket ind til selve saunaområdet, hvor kranbilen allerede står og venter på os. Alt imens hipsterfolket får sig en forfriskende morgendukkert i Oslofjorden ved minus 8 grader.
Det er meningen, at de her to hytter, vi har haft med nede, skal monteres på en flydepontong og danne et shelter for kajakroer, som kommer ind i fjorden her. For så at kunne tage sig et velfortjent hvil og en sauna i de hytter, vi har kørt hele vejen fra Nord-Norge og til Oslo. Åh! Oh! Det kører bare. Vi ses, Mads. Det gør vi. Tak for nu. Og da Kjartan og jeg er helt færdige med at losse, og vi har rullet alle vores bånd op igen, så er vi ellers klar til at hoppe i og se, om det virkelig er så fedt, som alle de her bymennesker påstår at hoppe i den her kolde fjord. Fuck. Nå, vi går ind i den første. Jeg skal ikke længere væk. Se, det her, det er is. Det er is. Det er is. Det er is. Hvor er vi henne? Hey. Skal man nemmere? Hej. Hey. Det er koldt. Er det varmt? Det er varmt, ja. Det er godt, mand. Det er fint for helvede. Og ja, det var pissekoldt det her. Og ja, jeg vil til hver en tid gøre det igen. Og skulle du nogensinde komme forbi Oslo og have lyst til at prøve det her, så kør ned til Operahuset, gå ud for enden af den der mole der er, fordi der ligger det her saunaområde, og det er åbent for alle, der har lyst til at prøve. Vi skal videre, vi skal ud af Oslo igen, fordi jeg skal have smidt Kjartan på et fly, fordi han skal hjem til Danmark igen, inden jeg kører over mod Sverige igen, fordi jeg skal hjem og holde jul. Og ved I så, hvem vi mødte på den sidste resteplads inden lufthavnen? Lars Klemmensen, en mand, som jeg har besøgt i et tidligere program i sin 143, som er kommet direkte fra Grækenland med appelsin. Skal I have to appelsiner? Øj, du er fandme en guld, mand! Vi ses, Klemme! Okay. Har du godt? Har du godt, godt du? Moin! Skal I have to appelsiner? Øj, en gammel dag, dræt i øl, mand. Det er bare horn i bund, Klemme. Vi ses, Klemme! Stort fantastisk tak til Kjartan for dit fantastiske selskab. Du er bare en guttermand. Jeg skal videre, jeg skal hjem til Sverige, fordi jeg skal hjem og overraske to chauffører derude, som stadigvæk ligger og kører den 24. december. Og jeg har som sagt en overraskelse til de her to chauffører. Ha' det godt så længe. Pas på jer selv. Husk at holde afstand, ikke kun i trafikken. Så blev det juleaftens dag, og klokken er lidt over 10, og jeg står på en rasteplads her i Hjerna med min lastbil lige der. Hvorfor? Jeg lavede opslag, og jeg ledte efter de danske chauffører, der stadigvæk ligger og kører rundt i de gode danske, ganske eller svenske lande, som jeg er lige nu, og er på vej hjem for at holde jul. Og dem skal vi en tak gælde til, og derfor så har jeg lavet en lille pakke, og denne pakke indeholder en masse lækre ting, som jeg lige kunne finde derhjemme. Og en af dem, det er den her legetøjsbil. Den skal de faktisk give videre til en dreng derude, som elsker lastbiler. Der kom en af dem allerede. Fuck, det er fedt der. Jeg glæder mig. Glædelig jul til alle jer derude. Så har jeg en lille bøn til alle jer, der ikke kører lastbil. Vi elsker at køre lastbiler. Vi ved godt, vi er i vejen. Det er os, der laver elefanter overalt. Det er os, der fylder i byen. Og vi gør det kun for en skyld. Vi elsker at køre lastbil. Og vi elsker at bringe varer ud til jer. Så min store bøn for 2022, det er at sige tak. Tak til dine trucker derude. Giv ham en tommeltot. Giv ham en high five. Respekter det arbejde, vi gør for jer. Fordi vi elsker at køre lastbil. Med det i tankerne. Pas på hinanden. Husk at holde afstand. Ikke kun i trafikken. Glædelig jul. Og godt nytår. Vi ses. Away, because Christmas is coming our way.